Hej. Hej. Så det er vildt, at du ikke bor der med, at der flytter nogen andre. Ja. Det ved jeg ikke. William, hvad laver du? Jamen, du kan sidde og lade være med at sige undskyld. Jeg er ærligt talt træt af at høre på folk, der siger undskyld, når de ikke mener det. Det forstår jeg godt. Hvad laver du så her? Jeg har bare brug for at sige til dig, at jeg altid vil være der for dig. Og jeg er her for dig. Hvis du får brug for mig, så... William, det har jeg ikke. Det kommer ikke til at få. Det er slut. Det ved jeg godt. Jeg tror, vi tog hinanden for givet. Nogle gange vågner jeg op og glemmer, at du ikke ligger ved siden af mig. Nej, William. Nogle gange glemmer jeg også, at vi ikke er sammen her. William, det tror jeg jo ikke på, og det tror du ikke engang heller ikke selv på, altså. Kan du bare droppe det? Ligesom du har gjort med mig. Jeg gider det ikke mere. Hvis jeg kunne lige nu, ikke? Så havde jeg kysset dig. Men William, det skal du ikke. Vi plejer at have noget at fortælle. Livet er det eksistentielle. Nu er vi bare fanget i vores celle. Ja, ja. Ja, ja. Giv mig en ny taleemne. Det gamle stopper med at virke. Ligegyldigt hvilket. Giv mig noget, som er spændende. Giv mig en ny, så det er noget andet. Har vi ikke talt nok om dit dag? Giv mig det nu. Hej. Har du lige 2 sekunder? Til dig. Jeg vil bare lige høre dig omkring om noget med kor. Noget med kor? Kan det være ligesom noget? Jamen, det var bare efter, at jeg synes, du blev... Efter du blev korleder, synes jeg bare, at... Altså, det er bare meget... Det er bare meget ændret. I forhold til, at... Det var én gang, hvor jeg ikke var der. Og jeg havde skrevet til dig, hvorfor det ikke var, jeg kom. Og lige pludselig, så har jeg ikke nok med, at jeg har mistet min solo. Så har jeg blevet rykket allerbagerst. Jeg står ved siden af Thomas og Malte. Så jeg kommer lige. Jeg er ikke... Altså, kan du følge mig? Prøv at starte forfra. Jeg siger, at efter at du er blevet kor der, så synes jeg bare, at der er lige lovligt meget, der er blevet lavet om på. I hvert fald for min. Det er også, jeg føler kun, det er mig. Fordi jeg har både mistet min solo... Og jeg er blevet rykket bag os, hvor jeg står sammen med drengene. Du har givet mig et slips og en skjorte og en sixpence. Altså, jeg kan se på tidsplanen, at jeg møder ind, hvor alle pigerne møder ind klokken 1, der møder jeg ind klokken 2 sammen med drengene. Så jeg er ikke engang med til lydprøven. Hvorfor er jeg heller ikke det? Er du fandme nu? Ja, det... Godt så. Det kan godt være, det ikke er så rart at høre, Agnes, men... Med mine fagører kan jeg høre, at du er slet ikke klar til at synge sopranen.
Du er slet ikke tæt i toppen. Vi skal have arbejdet enormt meget med dit stemmelæbelukke. Altså stemmelæberne, der ligesom skal lukke helt til, sådan så der ikke kommer unødig luft op igennem stemmelæberne, ikke? Ja, men... Forstår du, hvad jeg mener? Der er luft på stemmen. Du er slidt i toppen. Du er helt slidt i toppen. Jeg vil bare gerne synge. Ja, det vil jeg også gerne have, du gør. Men ikke som du gør lige nu, fordi det kratter i ørerne. Okay? Godt så. Erik, jeg har jo ikke... Altså, jeg har prøvet, ikke også, men det er jo ikke kun det. Hvad mener du? Du har for fanden givet mig skjorte, og du har givet mig slips, og du har givet mig vest og sixpence. Ja. Jeg er jo ikke... Altså, jeg kan ikke... Jamen, du har stillet mig ved siden af Thomas og Malte. Og jeg står fucking bag Thomas, som er 2-10 høj. Jeg kan ikke... Nogen kan se mig. Nej, det er også rigtigt. Jeg er ikke med i koret længere. Agnes, jeg kan ikke have dig stående, syngende, skrålende en solo i dig. Ja, det kan godt være... Det kan godt være, at du er vant til... at få dit shine, dit årlige shine. Agnes, prøv at høre, hvad jeg siger. Ellers så går jeg. Sætter mig ind i en bil, og så kører jeg min vej. Prøv at hvad jeg siger. Ja. Det er godt, hvad du er vant til hvert år at få boostet dit ego ved at stå herinde i kirken hver jul og synge en solo i Dejlig af Jorden. Det er bare slut. Sådan er det ikke mere. Der er nye boller på suppen, og jeg kan høre, du lukker ikke tæt i toppen. Du bliver slidt. Så jeg gør dig faktisk en tjeneste ved at placere dig med en sixpence på, lidt gemt væk om bag Thomas. Sådan er det. Det er ikke en tjeneste. Det er en tjeneste, jo. Jeg gør dig en tjeneste. Jeg gør dig en tjeneste, og koret som helhed en tjeneste. Ikke. Og det, du skal tænke på, jeg har jo hele koret har jeg under mine vinger, som jeg bliver nødt til. Og altså, hvem skal stå hvor? Hvem bliver, altså, ikke? Det kan du nok se. Jeg har et kæmpe ansvar på mine skuldre. Det er jo en tradition, at min familie tager ind og ser mig synge. Og de skal være så velkomne. Og alle andre tager... De skal være så velkomne. Jamen, det er jo ikke sjovt, eller det er jo ikke... Altså, hvad er det helt ærligt, der gør, at du kan tillade dig at lave så meget om? Fordi jeg forstår det ikke. Jeg forstår det faktisk ikke. Der kommer ikke andre end vores forældre. Det er jo ikke... Altså... Der kommer muligvis nogen, jo. Det gør der. Hvem? Ja. Der kommer muligvis nogen, som har... Den mor, der kommer... Der kommer nogen, som... Det betyder meget for mig. Er det derfor, vi fucking synger anemonesange i december måned? En forårssang? Erik, det er det så også. Ikke? Er det derfor, jeg... Hvorfor? Jeg skal ikke have dig stående. På forreste række. Skrålende. Hvis anemone kommer der, og vi skal prøve at finde sammen igen. Jeg kan ikke have det. Jeg kan simpelthen ikke have det. Det minder mig om den dag, hvor det hele gik galt. Dig og din fucking teenage-kæreste. I står et eller andet vilkårligt sted. Vi skulle have haft hyggelig dag. Jeg skulle have... For sat. Vi snakker ikke sammen, mens den kører. Jeg bliver lige nødt til at trække vejret. Det er dig, der får mig ud af min bil. Nu står jeg her og prøver at fortælle dig noget. Ja, det er også fint. Dig og din for kæft, det er irriterende med den kirke. Jeg ved, det er Christian, der gør det. Han gør det for at irritere mig. Han kan se, vi snakker sammen. Okay. Ja. Agnes, prøv at høre. Den dag, dig og din teenage-kæreste møder Anemone og mig. Ja. Vi havde hyggedag. Ja. Det skulle være en hyggelig dag. Ja. Og sådan endte det ikke. Nå. Det blev en ikke sjov dag. Vi havde ud, sæde, rundt, dejlig bænk. Vi skal sidde, hygge, nusse. Så kommer I gående, dig og jeres sådan infantile kærlighedshistorie. Jeg kan ikke have det. Og jeg kan ikke have, at du er symbolet på den dag, det gik galt. Anemone, hun skred fra mig den dag. Okay? Siger du, det er min skyld? Ja, det er fandme din skyld. Dig er din fucking et eller andet barnekæreste. Jeg ved ikke, undskyld hvad det er. Undskyld mig, men så kan et parforhold altså ikke være altså i orden, når det er to små teenagebørn, der skal få en til at gå fra. Det synes jeg simpelthen er uretfærdigt, at du skylder den på mig. Godt. Held og lykke med Bas i morgen. Erik. Hvad så, hvis... Altså, skal jeg sige undskyld?
Er det det, der skal til? Hvis jeg siger undskyld til Anne Mone, hvis hun kommer, og jeg så... Jeg bliver sind. Der er for meget larm her. Jeg har lige hørt, jeg står og synge i 60 minutter. Jeg kommer ud igen, når den er stoppet med at ringe. Jeg kan ikke... Du siger undskyld til Anne Mone. Ja. Så behøver du ikke have den sixpence på. Altså, kan jeg ikke også godt få kjole på i stedet for? Jeg skjorte og vest. Så skal du fandme sige undskyld. Ja. Men det vil jeg gøre. Og kan jeg muligvis også komme tilbage i sopranen? Så skal det med på bordet. Ja. Hvad hvis jeg nu går hen til Anne Mone? Til Anne siger, jeg er virkelig ked af, hvad der skete. Ja. Og så forklarer hende, at grunden til, at jeg gjorde, som jeg gjorde, det var fordi, at jeg simpelthen, jeg var så jaloux. Jeg kunne se på jeres parforhold, at det var bare alt, hvad jeg gerne ville have. Og ja. Det var alt, hvad jeg ikke havde. Ja. Ja. Er det egentlig? Ja, så er du super. Så er der sopran igen. Ja. Forreste række. Hvis jeg nu er sikkert godt ord for dig. Ja, hvis du nævner bilen, så har du din solo igen. Seriøst? Ja. Så ses vi i morgen klokken 1. Hvis du smadrer det her, Agnes, så synger du aldrig en tone herinde igen. Er du med? Det gør jeg. Hvad? Det gør jeg. Glæd dig. Kan du egentlig huske Valdemar, du legede med, da vi var små? Ja, selvfølgelig kan jeg huske Valdemar. Mm. Kan du så også huske, hvordan jeg aldrig måtte være med til at lege hver inde i noget leget? Ja, det kan jeg godt huske. Jeg var altid tredje jul. Ja, altid. Det er fordi, du ikke kan løbe hurtigt, Luna. Altså, vi legede jo altid sådan nogle løbeleje. Ja, det kan jeg godt huske. Ja. Du løber vildt langsomt, så kan man jo ikke være med. Ej, det kan man da godt. Nej! Så er det jo ikke sjovt for os andre. Så kan jeg en mulig andre ting. Okay. Men løber det bliver aldrig. Nej. Det vil godt blive enig om, at det bliver du ikke. Hvis man jo høre i morges, ikke? Ja. Der var det her, faldet på plads, at jeg har fået en fast klumme i et fucking nice skandinavisk ungdomsmagasin. Seriøst? Mm. Fuck, hvor fedt. Det er fucking nice. Jeg tjener også penge på det alt muligt. What? Fuck, hvor fedt. Ja. Helt vildt. Så skulle det meget godt, du droppede ud, egentlig. Ja. Det er meget godt, der sker alt muligt nu. Så travlt. Ja. Jeg er ret stolt. Jeg synes også, det er ret vildt, hvordan sådan en så ubehagelig oplevelse kan føre til det der. Ja. Det er det. Mm. Hvordan har du det egentlig, din krop? Jeg har det bedre. Jeg føler mig mere afslappet. Ja, dejligt. Mm. Ja, det er også ret lang tid siden, at jeg har fået den fald. I hvert fald lidt tid siden. Og så har jeg også gjort sådan, så jeg ikke skal købe julegaver til nogen i år. Nå. Altså, jeg behøver ikke få nogen tilbage til sådan... Julegaver, det bare, det behøver jeg ikke. Er vi så heller ikke på julegaver? Jo, vi tror jeg. Okay. Jeg ønsker mig Ghost of Tsushima. Er det et spil? Nej, det er en pornofilm. Hvorfor finder du ikke bare det på nettet? Det er fordi, det er en ret gammel pornofilm, så man kan kun få det på DVD. Maja, jeg går ikke ind i en eller anden butik og køber en eller anden pornofilm. Hold op, det er et spil. Det er et spil. Okay. Troede lige. Fanden. Jeg ønsker mig et lydkort. Mm, klart. Og en dyne.
Mm-hmm. Men det skal faktisk være en dyne af dårlig kvalitet. Ja. Fordi at de er tungere. Jamen. Det skal være sådan noget. Jamen, det skal være sådan helt billige andefjer. Ja, de er virkelig gode. Ja. Måske to. Mm. Nå ja. Så er det ikke så til mig. Ja. Måske også en pude. Nu, når vi ja, en pyntepude. Eller, altså hovedpuden følger jo med. Men jeg kunne også godt bruge nogle sådan pyntepuder. Sådan. Okay. Ah! Er det en edderkop? Ad. Okay. Nå, okay. Jeg ved ikke, hvor de forsvandt hen. Hvad tænker du egentlig om i går? Vi endte jo med at være sammen. Jeg synes, det var dejligt. Ja, det var det. Det var det også. Ja. Det var mere... Det går for hurtigt frem. Vi er jo i gang med at reparere. Men vi havde jo lyst. Ja. Altså, det havde vi jo. Det var ikke, fordi man skal lade være, men... Jeg var bange. Så havde du ikke også lyst? Jo, det havde jeg, men jeg var bange for, at det går for hurtigt frem. Vi når tænker os om. Mærk efter. Er du da blevet i tvivl? Nej. Jeg synes bare, det er virkelig vigtigt, at vi mærker godt efter. Mm. Ja, ikke? Jo. Rigtigt. Lad os sige det. Vi tager det langsomt. Ja, hvad laver du her? Venter på dig. Du skal ikke vente på mig. Alle mine venner sidder og tager billeder af dig, altså. Jeg er jo team, William. Skal du ikke også være i skole? Jeg pirker. Hvorfor pirker du, William? Du kan bare komme ud, når du har tid. Det er simpelthen latterligt. Stadig. Hvis jeg ikke kan få lov til at sige, at jeg er ked af det, så må jeg vise, at jeg er ked af det. Du viser jo ikke noget ved at sidde der. Og William, du er ikke forelsket i mig. Det er noget, du tror, du er. Ikke også? Jeg har brugt de sidste 3 måneder på at finde ud af, at der jeg gerne vil være sammen. Hvorfor er det, at du så nu kommer og siger det efter alt det her? Fordi det er det, jeg kan mærke. Jeg siger det sidste nu, og skal nok love at gå. Mig og Luna kyssede, og det var dumt. Jeg er så undskyld for det for det første. Men vi blev fristet til det. Ligesom at dig og Asbjørn blev fristet. Og det, nej, jeg skal nok lade være med at sammenligne, for det er ikke det samme overhovedet.
Jeg ved bare, at sekundet, jeg mistede dig, der havde jeg brug for dig. Jeg kunne mærke, at jeg havde brug for dig. Det var faktisk der, det gik op for mig, hvem du virkelig var for mig. Så undskyld. Agnes, jeg stoler på dig. Jeg håber på os, jeg tror på os. Jeg håber bare på et eller andet tidspunkt, at du også kan tro på mig og stole på mig igen. Så tak, fordi jeg lige måtte sige det og snakke ud.